Baba! Hvad så der? 3. december er her. Og i dag, der får du endnu et spørgsmål. Og i dag, det er altså om diamanter og Tower Empire. Fordi Tower Empire, der er det nyeste tårn, den her store raket, som vi jo selvfølgelig har bedt jer ud om at skynde jer at få gjort færdig, fordi det kan være, at den skal bruges i fremtiden. Hvem ved? Men dagens spørgsmål, det er altså, det her rakettårn, hvad hedder det egentlig rigtigt? Og kan jeg overhovedet finde ud af at udtale det? Fordi det kunne jeg i hvert fald ikke på livestream. Og det staves Cape Canaveral. Canaveral. Er det sådan her? Canaveral. Cape Canaveral.